Ja, jeg hedder Ole Friis Mikkelsen og er oldsing på cirka 18 år. Har altid været glad for fotografering lige tilbage fra skoletiden. Og så gik det helt amok for godt 10 år siden, da jeg gik digitalt. Så har det slet ikke været til at styre. Jeg kan ikke foretage mig ret meget uden at kameraet er med. Det kommer med i bilen altid, når jeg skal nogle steder. For det der at se noget og så sige, øv, jeg har det ikke med. Det har jeg prøvet, og det har jeg ikke lyst til at prøve mere. Men hvordan startede du med at fotografere? Hvornår? Jamen, det er sådan lidt spøjst, for vi skal tilbage til skoletiden. Hvad må have været? Jeg lige ved at tro, det var allerede i første real. Så gammel, så jeg har realeksamen. Og så var jeg blevet uvenner med en lærerinde i et fag, latin, og sprang fra der, og så skulle jeg have timer nok til at fylde skemaet ud. Og så havnede jeg i foto. Og det havde jeg så, og det faldt så meget ind, så da vi nåede tredje regel, der fik jeg simpelthen min, der kunne jeg så ikke have foto, fordi det faldt sammen med nogle af de andre obligatoriske fag, jeg skulle have. Men så fik jeg udleveret nøgle til fotolokalet, og kunne komme og gå, og også komme, når der var andre klasser, der havde, så kunne jeg få lov til at komme alligevel. Og det var sådan set der, min interesse for alvor kom, og jeg købte mit eget første spejlrefleks. Et russisk, og så havde det et par år, så købte jeg en Olympus, som jeg stadigvæk har derhjemme. Så det har altså holdt i 40 år, det kan fungere stadigvæk. Det er sjældent, der går i hvert fald mere end 2 dage. Hvem er jeg har billeder i kassen. Nogle gange bare et enkelt eller to. Men jeg har tillagt mig den vane, om så jeg bare skal afsted for at handle, så har jeg altid et kamera med i bilen. For ellers er det lige pludselig, at man sidder der og siger, øv, hvorfor havde jeg det ikke med? Hvad er så en god fototur? Jamen det kan være svært at sige, fordi nogle gange behøver der ikke komme ret meget med hjem. Det kan godt være, så at være et specielt billede, men bare det der oplevelsen med at være ude, giver en masse i sig selv. Og for eksempel høre fuglestemmerne også, selvom man ikke kan få fat på dem med kameraet. Men det er hele naturen, der trækker den vej rundt. Så du fotograferer mest natur, ikke? Det er altså natur på den ene eller den anden måde. Landskabsceneri, skov, fugle, hvad der nu kommer forbi. Jeg er ikke god til at fotografere mennesker sådan generelt, og undgår så vidt muligt at fotografere, hvor der kommer folk ind i billedet, i hvert fald med genkendelighed. Jamen det giver mig bare en indre ro i sig selv. Og jeg kobler fra. Alt, hvad der kan rode rundt op i toppen af hovedet, det kan jeg tit fortrænge fuldstændigt, når jeg er ude.
Hvad synes du, det giver dig, det der med, at du går og fotograferer og lægger dem ud på Facebook? Personligt? Jamen, det ved jeg ikke, altså, fordi det er bare blevet min, måske i dag blevet min identitet på en måde. Ja. Man ved aldrig, hvad der kan komme ud. Nogle gange får noget til fantasien. Så skal jeg sætte fantasilinsen på, og man ser et eller andet, der ligner et eller andet mystisk dyr eller et eller andet. Det vigtigste er at lære sit kamera at kende, så indstillingerne er på plads. Hvad er det for nogle motiver, du er på jagt efter? Jamen, altså, det ligger primært i landskab, natur, kombineret med lysets spil. Førhen, hvor jeg havde natarbejde, så det der med det helt specielle lys tidligt om morgenen eller sent om aftenen, det har altid været lige for hånden af mig. Og netop den vej igennem også med det, at altid have udstyret med, selvom man kørte på arbejde om natten. Sommerfuglene, de er ikke samarbejdsvillige. De flyver, hver gang man tror, man har fanget dem, så flyver de, og så flyver de den anden vej muligvis. Og man går rundt om dem, og så flyver de lige pludselig bag ryggen på en i stedet for. Jeg tænkte, fordi du jo sagde med, at du også havde fisket meget, ja. Også her, ikke? Ja. Der er jo så mange ligheder med at fotografere, ikke? Jo, men som jeg siger lidt i sjov, at jeg har noget med hjem hver gang, når det er med kamera. Det havde jeg jo ikke, når det var med fiskestangen. Når man kommer mange gange på det samme sted, så bliver det mere søgende. Har du nogle yndlingsmotiver? Nej, det kan svinge fra dag til dag. Den anden dag, der gik jeg græsat hjemmefra fra det stuevindue ud med skyer. Jeg synes, de er med til at give billedet noget mere, end hvis det bare er en rent klar blå himmel. Jeg vil se, hvad det var, der fangede mit øje. Åh ja. Nogle ting kan være uhyggeligt svære at indfange på et billede. I hvert fald for mit vedkommende, må jeg sige, at der ikke altid jeg stod og fotograferer noget, og men jeg har ikke den oplevelse ud af billedet, når jeg kommer hjem med det, som jeg havde på stedet. Og det skal helst hænge sammen. Jeg har min egen Facebook-profil, hvor jeg lægger op. Jeg har ikke givet lave en specialside, som nogen gør. Men altså, der er til gengæld kun billeder på min side. Hvor mange? Uha. Jeg tror, vi er oppe og snakker omkring 70.000 i dag. Alt i alt.
folk kommer jo hen, når man står med behæng med kameraer på den måde. Så er der mange, der spørger et eller andet, og så falder man i snak, og så siger man, jamen prøv at køre det og det og hen. Prøv, der kan være noget at se også. Og nogle gange sender jeg nok folk steder hen, hvor man netop ikke ville have sendt dem, hvor vi i sit old, så jeg måske slet ikke havde tænkt på at sende dem hen. Så men altså, jeg synes, der følger noget med, at altså, når man tager et billede, så skal man også vide lidt om området, hvor det er taget. Og jeg kan godt lide, at man kan vide, hvor det er henne. Der kan så være nogle enkelte tilfælde, hvor jeg måske bevidst vælger at ikke skrive, hvor det er, når jeg lægger dem op. Hvis det er et sted, hvor jeg siger, at jeg skal ikke risikere, at det lige pludselig er sådan et sted, der er rigtig mange, der vælter ud, fordi de har set et eller andet specielt. Billederne skal tages på naturens præmisser, og ikke på mine. På den måde, at man skal være opmærksom på, at man ikke forstyrrer dyrelivet på sådan en måde, så de vælger at flygte. Der ryger hurtigt et par timer om dagen, næsten bare med at tage billeder. Men nogle gange så er det også noget med, så søger jeg nu uden at rigtig finde stedet den dag. Og så bliver det ikke til så meget. Og så lige pludselig banker man ind i et eller andet. Det er godt nok klamt i vejret. Som sagt, det er blevet til mange en frikadelle for mig herude. Det er så hyggeligt, synes jeg, netop fordi man som hovedregel kan være i fred. Hvad var det, du kaldte en frikadelleplads? Jeg er ateist, aldrig døbt eller konfirmeret, men har et historisk forhold med kirker, og godt kan lide gamle kirker, netop på grund af historien. Og indimellem også faktisk at fotografere kirker. Jeg har en tanke om en dag, så vil jeg egentlig godt lave en serie, der bare hed Odsherred Kirker, hvor man tog dem fra en ende af og arbejdede sig op igennem Odsherred.
Den der ude på øjen, den røde, ja, den er lidt interessant. Der er det specielt, fordi det er der, at Peter Vilmos ligger begravet. Ja. Jamen, det var fordi, at det var lige derud for, at slaget fandt sted jo. Med de engelske linjeskib. Der, hvor de andre, lige vil sige, læste Jan og Kim, der læste jeg netop om Peter Vilmos. Sådan noget, helten fra kongedybet. Ja, det virker som om, du kan dine klassikere, men nu har du jo også arbejdet i en boghandel. Altså, det er så en ting, men det her, det er jo lang tid før. Ja, altså, det er der en grund til, at det var den vej, jeg gik, og jeg måtte også indrømme, altså, min første tanke oprindeligt var jeg kommet videre, altså med HF Gymnasiet, så var det bibliotekarskolen, der trak. Der kan man godt blive irriteret på løven, fordi jeg ved, der er nok ikke en chance for at få øje på den deroppe. Det var også helt indtørret afløbsbækken. Jeg havde ellers lovet, der skulle være fin sol det meste af dagen, men det har vejrguderne ikke lyttet med til. Tog i aktion. Er fuld gang i parringen. Men den lille knold deroppe, det er Born. Selve den, der hedder Born. Og som altså er de sidste rester af et gammelt borgværk. Det er jo der, at det hele er vokset så meget til, så man ikke kan få udsyn ud over søen herfra. Ja, jeg kan godt se, det er ikke her, vedligeholdelsespatruljen kommer forbi så tit. Det er nok det her, du får det bedste udsyn over søen. Hvad ville du lave, hvis du ikke kunne fotografere? Uha. Det ved jeg ikke, hvad jeg skulle gøre. Det vil... Som jeg siger, så det er nærmest blevet en del af mig, det med kameraet. Altså, jeg skal ryge ud i noget, hvor det vil lige sige næsten er begge hænder, det går galt med. Før jeg skal holde op. Du har jo så utrolig mange fotos, men jeg kunne godt tænke mig, hvis du kunne udpege et yndlingsbillede. Altså, det er jo altid lidt svært, men jeg så godt ud og skrev det. Altså, det ene af dem, det ligger en del år tilbage, og det hører faktisk til i min tidlige. Det er at finde op imellem, hvis vi søger på hvad hedder det, coverbillederne. Ja, det ene, det kommer ret hurtigt, og det er med et vinterbillede. Det er altid svært, fordi der er, altså, det varierer også for mig selv, hvad for noget, der er mit yndlingsbillede. Men et af dem, jeg er helt væk i selv også, det der. Det er på vej mod netop Tader Vandmølle. Men det er et område, som jeg har rødder tilbage til fra 40 år og mere. Men hvad ser du selv i billedet? Jamen, det ved jeg, altså det
det fanger mig bare, det drager mig. Altså, jeg føler mig trukket ind i det. Og så er der altså et, og der skal vi så noget længere baglæns for at finde. Fordi det er jo svært, altså. Der er mange af dem, som, og jeg siger, det varierer jo lidt, hvad for et jeg. Selvom der er et bestemt, men jeg ser, om lige kan. Fordi man kan sige, det jeg leder efter nu, det er et af de billeder, hvor jeg virkelig siger, det er et af dem, man højst sandsynligt kun får én chance for i livet at sige. Der var bortset fra det, har du havørnen oppe i Kongs, eller oppe i Hovvig. Der har du det. Fordi det er det, der sætter prikken over i, der siger, hvis jeg ikke havde haft kameraet med den dag, så havde jeg aldrig fået det billede. Nej. Hvor månen den netop hænger med sejlet nedover. Og det er det der famøse værhøjhjerte, som ja. Bliver tændt op hvert år til første søndag i advent. Og så er det tændt, står det tændt frem til Hellig Tre Konger. Aha. Så der er et eller andet, altså, som sagt netop, at det var det, der slog hovedet på sømmet, og folk holdt op med at grine, at jeg havde kamera med på arbejde om natten. Når du tager et foto, hvad leder du så efter i billedet? Jamen, det er det. Altså, det taler selv til mig. Og lige pludselig siger, hov, der er noget, og så begynder jeg måske at inde i hovedet og beskæde, groft sagt sige, jamen hvad er det? Det er den del der, der fanger mig, og den vil jeg godt have til at stå tydeligere i billedet, med måden jeg enten selv står eller zoomer og så videre. Men jeg kan ikke sige, hvad der er altid, hvad der er, der udløser det. Altså jeg tror, det er, jeg har den der måske evne til at ind i hovedet og zoome ind, eller hvad man skal sige, at det er det udsnit der, jeg skal koncentrere mig om. Det er det, jeg skal prøve at få ind. Eller hvis det er dyr og insekter, og det er slignende. Ja, det er noget, jeg ikke kan forklare rigtigt. Det har altid siddet i mig på en eller anden måde. Altså, jeg har haft det, da jeg var helt ung også, altså når jeg kørte med tog for eksempel, og landskabet rullede forbi, jamen, så sad det inde i hovedet og sagde klik, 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 klik. Og så havde jeg ligesom udset. Og det kan også ske, altså, når jeg kører, og så nogle gange siger jeg, jamen hov, det skal du lige have i baghovedet og vende tilbage til, hvor du så har tid til at kunne stå op og holde ind. Hvis det er et mere udpræget landskabsscenari, hvor man siger, jamen det kan man altid vende tilbage til. Og nogle gange så er det et spørgsmål, om jeg ser det og siger, det her kunne nok se rigtig godt ud med et andet lysfald. Og så kan der gå nogle gange 2 måneder, så kan jeg vende tilbage til stedet, fordi så synes jeg, at den dag, der føler jeg, at lyset måske er det rigtige til det sted. Fordi det er lige så meget, altså med landskaberne, har det rigtig meget også at gøre med, hvordan lyset falder ind i. Så som sagt, det er blevet en del af min identitet, kameraet, ikke? En forlængelse af et eller andet inde i mig, så jeg kan ikke rigtig altid, derfor ikke altid sige, hvad det er, der udløser det. Men også netop det der, at jeg i høj grad også bruger den helt kraftige tele i landskabet. Det er der ikke ret mange, der gør. Nej. Men jeg har lagt mærke til den der effekt, man kan få, hvor man virkelig trækker tingene ind, det giver en helt anden, altså hvis du netop blandt andet dem fra sidst, det ene, hvor du har marken i baggrunden, der faktisk næsten ser ud som den næsten lodret mur op. Jeg plejer at sige en gang imellem, at det, for mig der er det blevet en narkomani. Og jeg kan godt have det nogle gange faktisk lidt dårligt, hvis der er gået skind i dage, hvor jeg slet ikke har faktisk brugt fingeren. Som jeg siger, så kommer der abstinenser i klikfingeren, men det er kommet, så altså, det er netop det der med, at jeg altid har kamera med mig, og jeg vil have et ordentligt kamera. Altså det der med telefonen, det siger mig ikke noget. Når jeg deler mine billeder ud, så er det jo dels lidt bare for min egen skyld. Det er ikke bare for at og skulle høste likes som sådan, men glæden ved at vise andre nogle oplevelser i sig selv. Og det er ikke altid sikkert, at det kaster likes af sig, men
der er nogen, der sidder og kigger, som ikke liker generelt, men så måske engang imellem kommer der en kommentar om, at man er så glad for at kigge med. Der er nogle billeder, hvor jeg siger heropfra, jeg deler i for eksempel godt med det skønne årsaget, men jeg deler dem også på en side, der hedder Naturoplevelser i Danmark, som er en åben Facebook-side under Danmarks Naturfredningsforening, hvor alle kan lægge op, og der er næsten ingen begrænsninger på. Altså, du kan næsten, hvad du vil. Det er meget, meget sjældent, at man går ind og blander sig og sletter noget eller noget. Nogle gange kunne man måske godt tænke sig, at der var en lille smule mere at sige arm, altså. Fordi der sker tit det med mange sider, at lige pludselig ender det med, at specielt solnedgangen overtager det hele. Det mere tekniske har jeg egentlig aldrig sat mig i at finde ud af, hvad kameraet kan, og så på et eller andet tidspunkt, så opstår der, vil jeg sige, en form for symbiose mellem mig og kameraet. Altså tænker jeg ikke så meget over, når vi ved, at så klikker jeg. Altså. Og det er jo også sådan, det egentlig skal være. Man skal ikke stå og tænke for meget over tingene, fordi så er billedet også for sent lige pludselig måske. Så det er mest imod, altså det er, hvis man har taget nogle billeder, og så ud i landskabet, og netop for eksempel en mast, man ikke synes ser køn ud i landskabet. Jamen den er der. Så lad den være der. Lad være med at retuschere den væk. Mange vil sige, jamen det pynter ikke, men går man den rigtige vej rundt, så kan det lige pludselig godt være, at det er med til at give en helhed i billedet i stedet for alligevel. Altså, jeg har da haft nogle enkelte billeder, hvor jeg da godt kunne føle mig lidt irriteret over lidt af luftledningen, har jeg egentlig sagt, men altså, de er der jo. Du har før snakket om hende der, den handicappede. Ja, jeg mødte hende, og det var altså der, det startede oprindeligt med, at jeg fik at vide, at jeg måtte ikke bare sortere fra. Man skulle endelig lægge ud. For så havde man været med på turen, og for nogens vedkommende var man måske bundet, så man slet ikke kunne komme ud. Og så kom der det ind i det, at altså, nogle gange kunne det give en forslag til tur, hvor man kunne komme ud og opleve noget, selvom man var låst fast i en kørestol eller lignende. Fordi jeg altså, som sagt selv var ude for at være nede på en radius på maks 5-6 meter fra bilen. Og alligevel har jeg fundet ud af, hvor mange billeder man kan finde og se. Og så det er en glæde helt for sig, når man får respons fra nogen, der og måske, eller bare i dag, ved, at der er nogen, som ikke selv kan komme ud, men som sidder og kigger med og nyder det. Ja, det er den bedste betaling næsten, man kan få. Og den vej igennem er også den fineste kommentar, jeg har fået, den lød på, jeg kan lugte skoven, når jeg ser dine billeder. Og så vil jeg sige, det, så er man ramt godt.